Det første, man lægger mærke til her, det er, at alle stofferne i det her reaktionsskema er i gastilstanden, og vi burde egentlig skrive en ligevægtspil her. Og det vil sige, at reaktionsbryggen, den kan vi skrive som partialtrykket af sulfit, eller hvor det ikke sulfit, svovltrioxid, den skal kvadreres, fordi der står 2 herhenne, og så divideret med partialtrykket af svovldioxid, den skal kvadreres, fordi der står 2 der, multipliceret med partialtrykket af dioxygen, og den skal bare i første, fordi der står et et-tal foran der. Den næste er akkurat på samme måde. Reaktionsbryggen her, den er lige med partialtrykket af trioxid, eller ozon, som det også hedder, den skal opløftes til anden, fordi der står 2-tal, divideret med partialtrykket af dioxygen, og den skal opløftes til anden. Og igen ved ligevægt, det fik jeg ikke skrevet før, men ved ligevægt, der gælder det, at reaktionsbryggen er lig med ligevægtskonstanten. Ved den tredje her, der kan vi se, at jeg skal lige have fat i pind, sådan der. Vi kan se her, at igen mangler vi faktisk en ligevægt. En illustration af, at det er en ligevægt, vi kigger på. Vi kan se, at den her er opløst i vand. Jern-thiocyanaten er også opløst i vand, og jern 3 plus ionen er opløst i vand. Så derfor bliver reaktionsbryggen, den bliver lige med koncentrationen af jern-thiocyanat. Vi behøver nok ikke noget der. Vi behøver strengt taget ikke den parentes, nu fik jeg alligevel skrevet den. Sådan der. Det vil med koncentrationen af jern 3 plus og ganget med koncentrationen af thiocyanat. Og igen ved ligevægt. Der er K, den er lige med Y. Det vil sige, at ligevægtskonstanten er lige med reaktionsbryggen. Den næste, der er reaktionsbryggen lige med, fordi igen, vi regner med, at det er en ligevægt. Tilstandsformen for dihydrogen, det er gas, så derfor skal vi tage trykket, partialtrykket for dihydrogen opløftet til første. Den skal så ganges med partialtrykket for carbonmonoxid opløftes til første, divideret med partialtrykket for vand, fordi det er også en gas, og så ganget med molbryggen i bund og grund for carbon, men da carbon er et rent stof, så er molbryggen lige med 1, så vi ender bare op med den her bryg her. Den næste, der kan vi se, at tilstandsformerne i den ligevægt her, og det er faktisk en ligevægt, som er meget kraftigt forskudt mod venstre, mod højre. Det her, det er et rent stof, vand, så der tager vi molbryggen for vand, ganget med partialtrykket af carbondioxid, ganget med molbryggen for natriumkarbonat, fordi natriumkarbonaten er et fast stof, divideret med molbryggen for natriumhydrogenkarbonat. Sådan der. Og den skal opløftes til anden. Vi står 2-tal der. Men da molbryggerne her alle sammen skal regnes for 1, så ender vi op med, at reaktionsbryggen, det er bare lige med partialtrykket af CO2, og ved ligevægt, der er reaktionsbryggen lige med ligevægtskonstanten, og jeg nu skriver den altså lige her, den kan eksplicit afhænge af tiden, men altså den gælder kun ved ligevægt.